Radioaktivitet. Radioaktivitet er partikler med fart på. Strålingen kan fx bestå af elektroner eller små atomkerner. Strålingen kan være både livsfarlig og nyttig. Når noget er radioaktivt, er det ustabilt. Alle atomkerner, der har mere end 83 protoner, er radioaktive, fordi kernekraften ikke kan opveje protonernes elektriske frastødning af hinanden. Atomkerne kan også være ustabil, hvis den har for mange eller få neutroner i forhold til antal af protoner. Baggrundsstråling er de naturlige radioaktive stråler fra verdensrummet. Man mener, at baggrundsstråling kommer fra Big Bang. Noget af baggrundsstrålingen kommer fra undergrunden, som indeholder radioaktivitet. Beton og giftflader indeholder også stråling, fordi de er fremstillet af mineralerne uran og thorium. Rummet har også noget, som vi kalder for kosmisk stråling. Atmosfære og magnetfelt beskytter os mod den kosmiske stråling. Jo højere du bevæger dig, jo mere stråling er der. Vi har også radon i boligen. Radon er et radioaktivt luftart, som danser i undergrunden. Herefter bevæger den sig op i boligen og kan ophuse sig inde i luften. Det øger risiko for luftkræft. Der må højst være 200 BQ kvadratmeter. 20% af baggrundsstrålingen stammer fra menneskets egen krop. Som sagt tidligere er der 3 radioaktive stråler, og den første er alfa. Det kaldes AM241, fordi det er en amerikum-isotop med 241 kernepartikler. Alfa-partikler er en radioaktiv stråling, som består af 2 protoner og 2 neutroner. Alfa skyder heliumkerner ud. Når AM udsender en alfa-partikel, ændrer atomkernen sig. Nummer 2 stråle hedder beta. Beta-partikler er elektroner, som udsender elektroner. Beta-partiklerne stammer fra selve atomkernen. I kernen omdanner en neutron sig til en proton og en elektron, hvorefter en elektron bliver skudt ud. Den tredje stråling kaldes gamma. Det er radioaktiv stråling, som er energirige fotoner. Gammastråler er i familie med røntgenstråler. Det opfattes som elektromagnetiske bølger eller som partikler, der kaldes fotoner. Gammafotoner har meget energi og er farlige. Gammakilden udsender energirige partikler, der også kaldes fotoner. Vi står nu foran Fredericia sygehus, hvor man bruger gammastråler til kræftbehandling til at uskadeliggøre svulster. Man bruger også et gammakamera til at røntgenfotografere efter en indsprøjtning af et radioaktivt stof. Der er stor forskel på partiklernes gennemtrængelighed. Alfa er let at stoppe, et stykke papir er nok. Beta er det ikke nok med et stykke papir. En fysikbog eller tynd aluminiumplade kan gøre det, også et stykke kød. Gamma kan næsten trække uhindret gennem alt. Tykke blyplader kan standse det. Atomkraftværker er et sted, hvor der opbevares rigtig mange radioaktive stråler. Når det så går galt på de her atomkraftværker, har det store konsekvenser, for det udslipper en masse radioaktive stråler. Atomkraftværk kom til den 20. december 1961 i Idaho, USA. Den første store ulykke skete den 28. marts 1979 ved Marisborg i Pennsylvania. Der skete en delvis nedsmeltning af anlæggets reaktor 2. Det resulterede i et udslip af radioaktivitet. Den første ulykke nogensinde skete i 1986 ved Tjernobyl, Ukraine. Eksplosionen sendte en sky af radioaktivitet ud i atmosfæren. Det drev med vind og nedbør ud over det dengang vestlige Sovjetunionen, Europa, Skandinavien og endda det østlige USA. For kun 3,5 år siden skete Fukushima-ulykken. Der døde ikke nogen, men i fremtiden har man beregnet 1 million kræfttilfælde som følge. Og jeg vil nu se et lille nyhedsindslag om det. Fredag den 11. marts lukkede atomkraftværket i Fukushima ned, da et kraftigt jordskælv startede 5:15 om morgenen. Det viste sig, at flere af kernereaktorerne og deres brugt atombrændselsbassiner havde problemer af nedkølingen. Lørdag eftermiddag, 12. marts kl. ca. 9 dansk tid, blev 170.000 evakueret, da et af atomkraftværkets turbinebygninger med kernereaktor 1 ramte af en eksplosion grundbrændt dannet af overhedet vand. Et højt tryk blæste taget og væggene af den bygning, der huser atomkraftværkets reaktor. 4 mænd blev såret ved kollapset, men ingen mennesker døde. Radioaktiviteten er nu 20 gange højere end normalt på stedet. I 1985 vedtog et flertal i Folketinget, at vi ikke skal have atomkraft. Folketingsbeslutningen blev vedtaget ved anden behandling den 29. marts 1985, med 79 stemmer mod 67. Selvom vi ikke har nogen atomkraftværker her i Danmark,
Kattegat tæt på Læsø. Vi har samlet nogle for og imod atomkraft. For at de forurener ikke luften, hurtigt og effektiv måde at producere strøm og varme og koster ikke særlig meget. Det der er imod er risiko for udslip af radioaktive materialer ved eksplosion eller terrorangreb, afskaffelse af højradioaktive affaldsprodukter, som kan være skadelige for mennesker, planter og dyr, og det tager 1000 år, før det ikke længere er farligt.